Ja, jeg står her med Trine Nielsen, TV2's håndboldekspert. Nu er der ikke lang tid til, at Danmark går i gang med det her VM på hjemmebane. Det her, det er stort, er det ikke? Jo, det er fantastisk. Jeg er dybt misundelig på spillerne, der løber rundt dernede, og er meget, meget glad for det arbejde, jeg har fået lov at få, så jeg kan få lov at komme i boksen op for den her oplevelse. Det bliver fedt, når Danmark kommer i gang. Hvordan har Danmarks optag været i dine øjne? Jamen, den har været lidt ramt af, at man ikke har så mange træningsdage. Det er der ingen tvivl om. Jeg er ikke tvivl om, at spørger Claus og Søren, så ville de gerne have haft mange flere, især fordi de gik ind og ville ændre forsvars. Og man kan også se, at de har trukket en lille smule lidt i land og er gået ned og dækker lidt mere defensivt. Stadigvæk offensivt i forhold til, hvad vi er vant til at se. Men jeg synes, at de kampe, de har spillet, har set fint ud. Jeg er spændt på at se, om der har nok kampe i benene i forhold til, at jeg skal praktisere det her forsvar. Men det kan være, at de kan spille sig mere og mere varme i løbet af turneringen. Mange siger, det er det mest åbne VM eller mest åbne turnering nogensinde. Er du enig i det? Ja, jeg synes stadigvæk, der er nogle... Jeg tror stadigvæk, vi kan risikere, at det er de samme hold, der ender i top 4, som det altid er, mere eller mindre. Men der er rigtig, rigtig mange ombud. Der er, når vi sidder og skulle liste op også, der vi bliver altid bedt om at lave nogle forudsigelser, nogle rigtig kloge ord, som altid viser sig ikke at være så kloge altid. Jamen, så sad man med en liste så lang over, hvem der kunne gå hen og tage det her guld. Så det er super åbent, men det gør det jo bare endnu mere fedt. Kun 4 gange ud af 21 af værtsnationen løbet med VM-titlen. Skal vi have nummer 5 nu? Det vil være fint. Jeg vil ikke klage over det i hvert fald. Det vil være dejligt. Jeg synes, ikke et krav, men et håb om medaljer til Danmark, og det må meget, meget gerne være guld. Godt, men skal vi ikke satse på det, og held og lykke med det. Tak skal du have.